I den her video er alle buer blevet super. Det betyder, at vi kan craft en TNT-bue, og en bue, der kan få os til at teleportere, hvorhen vi vil. Og det er kun toppen af isbjerget, for der er nemlig rigtig mange flere. Hvis du kan lide den her video her, så må du virkelig gerne smide subscribe, fordi hvis vi rammer 10.000 subscribers inden sommerferien er om, så kommer der nemlig et face reveal. Og det ved jeg, at der er rigtig mange af jer, der glæder jer til. Nyd videoen. Jeg har hørt, at der er blevet tilføjet nogle mega OP-buer til min verden. Og jeg siger bare, at det er sådan nogle buer, som kommer til at gøre livet rigtig meget nemmere for os. Og jeg kender altså kun crafting-opskrifterne på det. Så jeg ved, at den første bue, den skal man bruge en iron pickaxe til. Og så en normal bue. Men andet ved jeg ikke. Og så jeg glæder mig altså lidt til at se, hvad det er. Jeg har hørt, at det skulle være rimelig OP. Og det kommer altså til at ændre, hvordan vi spiller. Altså, vi ved jo godt, at jeg er en af de bedste Minecrafter, der nogensinde har levet her på den her jord her. Men altså, jeg tror altså stadig, at vi godt kunne bruge lidt hjælp til at klare Minecraft. Det tænker jeg altså. Så der er altså lige de mega, mega langsomme stentools her. Jeg så, der var et eller andet herovre. Ja, der var nemlig noget. Der er en lille gråt. En lille gråthans. Det er godt. Vi skal bare have noget jern. Og så skal vi... der er jern dernede. Nemt. Og så skal vi altså bare have en edderkop. Det bliver altså... Det er så nok lidt svært at få ned i kop. Kan man mine... Ej, vi laver lige crafting table igen. Bum, bum, bum. Okay, nu er jeg så gravet lidt længere ned, og jeg kan se, der er lidt mere jern her. Vi siger ikke nej tak til jern. Det gør vi altså ikke. Altså, jeg synes, jeg har let i evigheder efter edderkopper. Altså, det er helt vanvittigt. Hvor lang er den her kæbe? Ej, der er en edderkop. Okay, perfekt. Okay, så tager vi den. Oj, okay. Japs, nej, du er for god. Nej, den dropper slet ikke noget string. No. Okay, kom så. Væk med sig. Okay, to stykker. Vi skal bruge tre. Okay, kan vi så tage... Nej, vi fik en bue. Wow. Okay. Wow. Jeg kommer til at sætte et stykke. Nej, vi skal ikke dø nu. Nej. Det skal vi ikke dø. Okay. Det er det episk. Det er ret episk. Jeg kommer til at sætte et stykke string derovre. Vi skal faktisk bruge med string. Og jeg har et halvt hjert. Okay, vi bliver nødt til at spise noget her. Bum. Okay. Det blev lige hurtigt en test, det der. Det må jeg godt nok sige. Okay. Skal vi bare have tre stykker jern? Så kan vi altså lave den første bue. Sådan der. Så er der simpelthen tre stykker jern. Og så laver vi simpelthen bare en jernpickaxe. Bum, bum. Bummelum. Og så sætter vi den op der. Og bum. Hvad? Vi får en mining bow. No. Nej. Okay. Ej, vi har ikke nogen pile her på det. Ej, kan man skyde den stadig? Man kan godt stadig skyde den. Okay. En mining bow. Okay, jeg er klar. Okay, jeg er klar. 3, 2, 1 nu. Hvad? What? Ej, hvor er den god. Ej, hvor den er alt for god. Skader den noget, den her? Ej, det gør den nok ikke. Ej, hvor er den god. Overvej lige. Vi får bare alt muligt sten og jern og... Wow. Så kan vi bare skyde den igennem der. Kan jeg vide? Og vi overhovedet behøver en iron pickaxe, så kan vi bare skyde den igennem nogle diamanter, og så får vi dem og... Ej, hvor er det OP det her. Det er godt nok OP. What? Okay. Det er godt nok nice. Vi skal faktisk have fat i en creeper nu, for vi skal have noget gunpowder. Og jeg kan godt lidt regne ud, hvor den kommer hen, den her gunpowder og en bue. Det er skelettet. Kan vi skyde den? Ja, det kan vi. Den skader nok ikke noget. Buen. Ja, vi fik en boom mere. No, nej. Ej, det er godt. Vi skal bare gunpowder. Okay, vi skal bare finde en creeper. Kom her, creeper. Der er en creeper og en mini zombie. En creeper og en mini zombie. Okay. Ej, nej. Lave. Nej, vi dør nu. Nej. Mining bow. Vi skal videre. Nej. Overvej lige. Drama til det sidste. Nej. Jeg fandt altså min te igen her. Det er helt vanvittigt. Overvej lige. Det var godt nok uheldigt, det der. Men ved I hvad? Sådan kan det gå, om man ikke passer på. Det rimer. Og ved I hvad? Vi skal bare have fundet den creeper der. Der er faktisk en kiste her. Kan vi lige se, hvad der er i her? Der er noget jern. Okay, nice nok. Og noget lapis sådan lidt, men der er ikke rigtig noget mere. Den er der. Creeperen er der. Okay. Er I klar til, at vi får noget gunpowder? Jeg må ikke springe. Det må ikke springe. Okay, vi har den nu. Sidste skud. Nej, hvad? Kom så! Og så får vi ikke engang noget, nej! Okay, jeg har så vandret rundt i timevis, synes jeg. Og der er en zombie der. Okay, vi skal lige nakke den her. Boom. Okay. Ej, der er to endda! Åh, nej. Nej, det vil jeg ikke. Nej, der er tre. Nej. Okay, der er kun én chance nu. Hvor er den henne?
Den er der. Kom her. Ej, kom ned til mig. Nej, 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 nej. Ej, der er to. Der er to, der er to. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Nej, jeg har ikke mere pickaxe. Jeg har ikke mere pickaxe. Nej. Ej, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Væk med sig. Ej, vi fik gunpowder. Nice. Ej, gunpowder igen. Wow, okay, okay. Det er godt det her. Det er godt. Ej, buen er god. What, den er god den her bue. Okay, okay. Nice, okay. Så skal vi bare have lavet... vi skal bare sætte crafting table her. Der er en zombie igen. Vi tager ham. Vi tager zombien. Kom væk med sig. Kom væk med sig. Sådan er, okay. Perfekt. Okay, og så tager vi simpelthen og... så sætter vi en bue op. Og så sætter vi et gunpowder. Boom. What? Så får vi en nuked bow. Okay, okay. Okay, okay. Hvad gør den? What? Den springer alt i luften. No way. Ej, hvor nice. Nej. Ej. Nej. Nej. Vi springer selv i luften igen. Nej. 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 Overvej lige et kæmpe krater, der lavede det der. Det er godt nok helt vanvittigt. Okay, okay. Vi bliver ved med at dø. Jeg tror, vi skal have noget armor. Det bliver vi nok nødt til. Okay, sådan der. Men først er der faktisk en bue, jeg rigtig gerne vil lave. Og vi har faktisk ikke nok til at lave den bue. Så jeg tænker, at vi lige finder et skelet. Fordi så tror jeg, at vi kan lave det. Okay, vi skal finde et skelet. Fordi vi skal nemlig bruge et ben, og så skal vi bruge en bue. Og vi har allerede benet, så vi mangler bare, en vild bue. Hvor er den henne? Hvor er edderkoppen? Den er der, den er der. Den er der. Oj, nej, nej, kom så. Nej, nu er vi gift. Åh, det der, det giver også string. Oj, det er episk. Så bliver vi lige hernede. Jeg håber ikke lige, der kommer noget ned. Noget trælsen værk ned her. Oj, der er en spawner derinde. Oj, det er godt nok episk, der er alt det her kopbrug her. Oj, man kan heldigvis ikke dø af poison. Det kan man heldigvis ikke dø af. Men der, når standeren kommer, så kan vi godt... Nej, jeg vil ikke dø igen, What? Okay, okay, er vi sikre? Okay. Har vi fået noget mere? Vi har fået 7 string nu. Sådan der, så løber vi. Sådan der, okay. Nej! Nej! Jeg bliver... Jeg fik nøje på der. Okay. Nu laver vi et lille hul her til os. Bare vores hul herinde. Og så bygger vi os altså lige en bue. Og det bliver mega nice, den her bue her. Fordi den... det tror jeg sådan gør. Fordi man skal bruge et ben, og så skal man simpelthen bare bruge en bue. Og vi skal lige lave en bue først, selvfølgelig. Så vi bruger et stykke ben. Bum. Det er sådan en dobbelt bue. Det er sådan en multibue, hedder den. Wow, okay. Hvad kan man bruge den til? Så den skyder bare 2 pile. What? Ej, hvor nice. Okay, den er god. Den prøver vi lige på et mob bagefter. Er der mere, vi kan lave nu? Ej, det tror jeg ikke. Desværre ikke, der er. Vi skal nemlig have en dia, for jeg har hørt, at det skulle være den mest OP af slagsen. Okay, man kan sige, at jeg døde igen. Men sådan er det. Der var ufattelig mange edderkopper der. Det må jeg nok sige. Det tog lidt tid at finde mine ting. Men sådan er det. Oj, jeg troede lige, jeg var ved at dø der. Nå, ved I hvad? Sådan kan det gå. Nej, der er diamonds, what? Okay, hvor er det, fik et chok. Ej, der er creeper. Fy. What? Jeg skulle lige til at sige, at vi skal bruge diamonds til den næste bue, vi skal lave. Og jeg har hørt, at det skal være den mest OP bue. Okay, nu tager vi diamonds her. Og der er ikke lavet under, vel? Nej, okay, godt nok. Boom, sådan der. Og så skal vi faktisk lave... Så kan vi allerede lave den næste bue. What? Okay. Jeg troede, vi skulle lede i evigheder her. Og den her gang, der er... Altså, det her, det skulle være den allerbedste bue, man overhovedet kan lave. Og er I klar på det? Så siger vi 3, 2, 1. Boom! Den hedder OP Item Bue. Okay. Hvad sker der, når man skyder den? Vi prøver... Ej, vi fik... Okay, what? Vi fik Ender Pearls. No way. Ej, okay. Får man bare Ender Pearls fra den? What? No way. Okay, what? Vi har fået en usynlighedspotion. Ej, det prøver vi lige. Bum, så er vi væk. Okay. Hvad? Kan man bare få alt? Emerald blocks! What? Okay, det her, det kan jeg godt mærke, det bliver rimelig sjovt. Vi får swiftness nu også. Det kan jeg godt mærke, den her boom. Den er rimelig god. Det må jeg godt nok sige. Sådan der. Får vi bare alle mulige ting. What? Vi får notch apples. What? Ej, det er alt for vildt. Der er obsidian dernede.
Det skal vi have. Så kan vi komme til, så kan vi komme til nether. Så kan vi... What? Nej! What? Vi fik mange? No way! Ej, vi fik mange der. Okay, what? Okay, okay. Det er alt for sygt. Det er alt for sygt, det her. Jeg så faktisk lige ude siden. Der er faktisk en redstone-bue også. Eller sådan en, man kan crafte ud af redstone. Så det tænker jeg lige, det prøver vi også lige. Altså nu er vi jo lige gode her. Det må jeg godt nok sige. Så nu laver vi lige en bue til her. Der er en lightning bue. What? Okay, en lynbue. Den er god. What, den kommer til at være god, når vi skal ind i end og nether. Okay, kan vi ikke få noget armor ud af det her? Det kunne være ret sygt. Protection 10? Hvad? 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 Protection 10? Og Infinity 10? What? Okay. Det her, det er vanvittigt. Boom, ind med dig, og så skal vi bare sige noget stille og roligt Protection 10. What? Og så Protection 10 på... Okay, jeg tænker, at vi bygger den herovre. Men jeg har faktisk ikke en flint steel, tror jeg. Har jeg det? Nej, det har jeg sgu ikke. Okay, det kan være... Og måske... Jeg droppede nogle ting derovre. Det kan være, at de er der. Okay, vi skal lige kigge bagefter. Ej, jeg kan ikke engang fjerne den der. Nej, jeg kan ikke engang... Kan man gøre det med mining boon? Det håber jeg, kan. Ja, det kunne jeg. What? Okay, det er episk, Okay, vi kan bare bygge den ned her. Bum, sådan der. Ej, hvor nice. Okay, er der ikke... Der er sgu et stykke klint. Ej, hvor heldigt. Øj, der er faktisk en bue, jeg har glemt, vi kan lave. Vi kan nemlig lave en bue ud af... Med ender pearls. Okay, jeg tror, det kommer til at være en mega god bue hernede i nether, faktisk. Okay, sådan der. Boom! En teleportation bow. What? Kan man... What? Hvad sker der? Boom! Nej, okay. Man skal også passe lidt på med den. Men what, den er god. Okay. Det er sgu i orden. Det er sgu i orden, det der. Ej, vi har mange buer. Vi skal faktisk bare have fundet nogle blaze. Okay, der er blazes her. Okay. Nej. Åh ja, vi har sygt gode... Vi har sygt god protection. What? Hvorfor er der så mange? Hvor mange er der lige? Nej. Det den gør. Nej. Hey, what? Okay, vi tager ikke så meget skade. Jeg har ikke fattet, hvad den her multiplication bog har gjort. Nej! Jeg fandt alle mine ting ind. Ej, det er helt vanvittigt. Okay. Vi skal lige blokke af her, tror jeg. Sådan der. Okay. Så skal vi lige have noget armor på her, så vi ikke kan dø. Man kan sige, det er ikke en så god idé at springe sig selv i luften. Også selvom han har protection 10. Det kan jeg godt fortælle jer. Det er ikke noget, man bliver så populær af. sådan er det. Ved I hvad? Det går sgu nok. Ved I hvad? Notch apples? Har vi mistet dem? Nej, de ligger her rundt omkring. Okay. Man skal ikke bruge den der multiplication bow. Den skal man ikke bruge. Man skal bruge... mining bow eller sådan noget. Fordi den skader rimelig meget. Forholdsvismæssigt meget. Og der kan man ikke rigtig komme til at skade sig selv. Så vi skal lige have nakket ham der. Vi kommer til at duplikere... Alle wither skeletons. Og det duer bare ikke. Det duer simpelthen ikke. Er der ikke en spawner et eller andet sted her? Det må det næsten være. Der er en what? Så, når man snakker om solen, ikke? Altså når man snakker om solen. Så ødelagde den lige. Jeg ødelagde lige spawneren. Ej, hvor pinligt. Okay, nu har jeg altså rendt rundt rimelig lang tid. Og vi er altså ved at ramme en del af de der blaze rods der. Så jeg tænker, vi bygger en portal herovre. Har vi ikke? Vi har ikke obsidian. Nej. Okay, så bliver vi nødt til at lige prøve den her OP item bue. Virker du? Ja, det gør du. Men vi skal bare have noget obsidian. Det er det eneste, jeg vil have. Der er obsidian der. What? Jeg så det slet ikke. Okay, sådan der. Okay, nu har vi obsidian. Vi har obsidian nu. Ej, hvor nice. Så er vi tilbage. Og jeg tror, jeg har 13 stykker, så jeg tror, det vil være nok. Er det ikke 16? Jeg tror, det er nok. Ellers må vi lige lave nogle flere. Nu kan vi se, hvor skal vi hen? Den vej. Okay. Jeg løber lige i den retning i hvert fald. Okay, jeg tror så det er ved at være her, fordi at... Lige før så kørte der ned i jorden. Hernede. Se, den forsvinder bare. Den kører bare ned i jorden. Okay, vi skal altså ned her. Det kan jeg godt sige jer. Det kan vi sige. Og ved I hvad, så tager vi altså bare miningbuen her. Det kører vi bare ned af. Ej, den kan blive... Jeg vidste slet ikke, den fortsat. What? Okay. Det er lidt vildt. What? Vi kan bare komme til at ødelægge portalen. Det håber jeg godt nok ikke, vi har gjort. Nej. Wow, okay. Nu skal vi simpelthen til at finde det her. Okay, det kunne være rart lige at finde det her. Boom. Oj, der er noget. Det kan vi ikke bruge til noget, det der. Det kan vi godt nok ikke. Okay, er det ikke her? Det ligner sådan et sted. Gør det ikke det? Jo, det er her. Nice. Okay. Okay, perfekt. Perfekt. Nej. Vi brænder dem. Smut så med jer. Sølvfisk. Nice, okay. Væk med sig. Okay. Duplicerer vi det. Har vi nok? Det er spørgsmålet. Vi har nok. Ja! Yeah! Så hopper vi. Boom. Let's go. Okay. Nej! What? Jeg troede, vi faldt ned. Jeg troede lige... Har vi gjort så meget for ingenting? Tænkte jeg lige.
Jeg tænkte lige godt nok, at vi var uheldige der. Det må jeg godt nok sige. Det troede jeg godt nok. Okay. Perfekt. Nu skal vi altså bare op, og så skal vi flække den drage med vores super OP bure her. Det kan jeg godt fortælle jer. Bum. Sådan der, vi ramte den. Ja, sådan der. Vi skal bare flække alle de her tårn her. Det kan jeg godt fortælle jer. Den der, kan man ikke springe den i luften? Pow, kapow. Altså, det springer måske ikke det der. Jo, det gør det. Selvfølgelig gør det det. Det gælder også. Det gælder for os at få alle de her, så den ikke kan blive healet af vores OP-bure her. Åh, nej, vi skal lige væk her. den fløj bare væk igen. Den blev helt bange for vores pil her, det kan jeg godt forstå. Det havde jeg også blevet, hvis jeg var en drage. Nej, det der, det skal vi ikke stå i. Det kan jeg godt fortælle jer. Det skal vi ikke stå i. Okay. Den er allerede halvt liv. Kan vi bare flække den her? Tror I bare, vi kan flække den? Eller skal vi have det sidste der? Der, okay. Nu tager vi den. What? Et slag! Et slag! What? Okay, så har vi dræbt dragen. What? Det var godt nok OP det der. What? Okay. No way. Så der var XP. Ved I hvad, I må have tusind mange gange tak, fordi jeg kiggede med i den her video her. Hvis I kunne lide den, så husk lige at smide et kæmpe like. Og så klik på den video, der er lige her på skærmen. Vi ses. Hej.